I dag skal jeg være Mikkels gris i Minecraft. Det går helt galt. Han slagter os, tilbereder os på bål, mig og mine venner, og ja, bare se hele videoen, for det går fuldstændig galt. Prøv lige at se mig. I dag skal vi være Mikkels gris i Minecraft, og prøv at se, hvordan han er mod sine dyr. Altså, det bliver det vildeste, men han er lige herhenne, og jeg tror, det er et slagteri eller et eller andet. Det er i hvert fald... Okay, han er indenfor lige nu. Vi skal snige os for... Nå, hej for... Hej, tak for æg, Sofus og Sille. Vi sniger os forbi her. Åh, oh, så skal vi ind i buret her. Sådan der. Så står vi her. Ej, hvad laver han der? Okay, så jeg skal... det er så irriterende, fordi jeg bliver altid sat til at forberede de der fødselsdage i familien, ikke også? Men i dag, der er det Fætter Fredes fødselsdag. Eller ikke i dag, men det er det snart. Og dertil har jeg stået for kødet. Så for kødet? Vi skal have en masse... Bacon, lad os lige se, det her, det er min slagterliste. Nej, nej, hvad? Skal vi slagtes? Okay, okay, ved I hvad? Vi skal, skal han lave en fødselsdagsfest, hvor han skal slagte nogle af os dyr? Jeg står der virkelig i en uheldig situation lige nu. Nå, jeg skal lige ud og skaffe noget brænde i hvert fald til, til bålet, hvor jeg skal stege noget bacon. Jeg skal lige ind og se det der. Okay, hvad står der? Bacon! Og jeg er en gris! Slagterliste, okay, vi laver den lige om, fordi der står, at han skal bruge 3 grise, og vi er præcis 3 grise, det vil sige, at jeg skal slagtes. Okay, slagterliste, 2 grise, 1 ko, 2 kyllinger, han kommer tilbage. Hey, jeg vil lige sige noget vigtigt, så hør godt efter. I kan få en gratis trierbluse, sådan en hvid en, som der er her på skærmen. Den kan I få, hvis I køber hvilken som helst triertrøje i hele den her uge. Ind på min hjemmeside triergaming.dk, som står på skærmen. I kan bare købe hvilken som helst trierbluse derindefra. Det kan være en t-shirt, en hættetrøje, en sweatshirt, ligesom den jeg har på her. Ja, hvis I køber sådan en i den her uge, jamen så får I den her gratis med. Er det ikke vildt? Så link til hjemmesiden er nede i beskrivelsen. Woohoo! Sådan der, så har jeg i hvert fald nok brænde til de grise, jeg skal bruge. Sådan der, jeg skal bruge 3... 2 grise. Jeg mindste, jeg har skrevet 3. Nej. Nej. Det er fordi, jeg har en plan med den sidste gris. Ha, det bliver så sjovt. Hvad? Jeg har den sygeste plan. Okay, og så 1 ko og 2. Hvordan har jeg skrevet det her? Hvad? Hvad laver du, grisebasse? Du skal derind nu. Ikke noget. Ind til Søren og Troels. Kom så. Ind til Søren og Troels. Skal du slakkes allerede? At nu slap. Nej, Troels, nu er vi kun 2 grise. Farvel, Troels. Troels døde. Prøv at se her, venner, ikke også? Det er det, der sker, når det er, man går ud fra indhegningen. Ikke også, Søren? Og dig der med de store øjne der. Mig? Ja. Hvad? Søren, dig først. Ud. Nå, Søren. Jeg tror, så du hvad der skete med Troels, var, lille ven? Nej, han dræber min ven. Hey, spis min gris. Du skal slagtes lige nu. Ikke nej. I morgen. Kom, Søren, du skal spise mod. Søren, du skal ikke slippe væk fra mig. Godt, Søren, du gemmer dig. Sådan der. Ellers så laver jeg dig til pulled pork i stedet for, hvor jeg trækker kødet fra hinanden. Hvad skal jeg? Han sagde, han havde en eller anden plan for mig. Hvad? Sådan. Der, okay. Og så skal jeg lige have det ind i ovnen. Sådan der. Super duper. Og så til den anden gris. Jeg kan ikke slagte dig, men ved du hvad? Det passer perfekt, fordi jeg skal lave en cirkusoptræden til min fætter Frede der, ikke også? Og der skal jeg bruge en klovn. Jeg skal bruge en gris, der ligner en klovn, ikke? Og du ligner seriøst en klovn med de der kæmpe øjne, og du er simpelthen Hello? Så høj og sådan noget der. Det kan godt være, at jeg har ombestemt mig. Nej, jeg har bare brug for mere bacon. Hey, du har brug for dem her. Nå, jeg kunne da gøre Bastian, du er sådan der. Jeg fik ham lige til at dræbe Bastian. Nå, men er du sulten? Ja. Okay, så kom ud. Tak. Der er mad lige her. Hvad? Nej, ikke derovre, det er mit. Nej. Derover. Hvad? Det er det grisespiser. Ja, det er det grisespiser.
Nej, gris spiser ikke mudder, vi kan bare lige at bade i det. Nej. Nej, skal du være flabet? Hvad? Jeg vil gerne have det derovre. Hvad? Det er grisemad. Du vil gerne blive lige stående der, ikke? Du vil gerne have det her eller hvad? Ja, jeg vil gerne have det der mad. Ja, tak. Ja. Vel, smider du det ind til... Værsgo, Signe. Nej! Jo, grise spiser mudder. Nej. Kom så i gang, ellers ender du som bacon. Men... Ja, så... Ja, og vi skal faktisk... Jeg skal jo til at lære dig nogle tricks, ikke også? Prøv lige... Bliv lige stående der. Nej, hvad har jeg gang i? Skal jeg til at lære nogle tricks? Hvad? Det er lige Troels. Stik Troels. Hvad? Ah! Jeg spiser ko. Nå, okay. Prøv at se her. Sit. Ja, du står stadig op. Nej, jeg sitter. Gør lige igen. Okay, så lad gå. Ja. Dans. Okay. Dæk. Hvad, dæk? Hvad betyder det? Det burde du vide. Dæk. Jamen, det kan jeg ikke. Læg dig ned. Hvad? Du er simpelthen direkte udulig. Nej, hallo. Ved du hvad? Jeg kan meget bedre lide bacon. Så må fætter Fred, han må undvære den der bacon-toptræden. Nej, så. Nu dræber jeg dig. Mikkel, det er bare mig. Det er Emil. Bliv her. Det er Emil. Hvad? Det er mig, der er Emil. Kan du ikke se det, Mikkel? Er det grisen her, der snakker? Mikkel, det er mig, der er Emil. Har du... Hvorfor er du en gris? Hvad er der sket? Ja, det er fordi, jeg ville udspionere dig og prøve at være din gris i en hel dag. Men dagen den gik godt nok hurtigt, fordi så ville du dræbe mig. Du skal ikke begynde at fodre mig god mad nu, Mikkel. Før der gav du mig mudder. Ja, er det ikke også det, gris spiser altså? Nej, det er det ikke, Mikkel. Gris spiser grøntsager og sådan noget. Og de kan bare godt lide at bade i mudder, Mikkel. Ja, men altså, det sådan er det ikke her, vel? Hvis der er nogen, der skal slagte, så er det dig. Nej, det er dig. Prøv, Signe, skynd dig at løbe ud. Skynd dig, Signe, løbe ud. Det gjorde du ikke. Farvel, Sille. Farvel, Sofus. Nej. Så. Så mangler jeg bare dig.